Hej, jeg vil vise, hvordan man laver en linjefølger med sin Spike Prime, og hvordan man får den til at køre en bestemt længde på linjen. Så vi starter lige med at lave et nyt projekt. Og så anbefaler jeg, mens man laver den video her, at man lige pauser den undervejs, og så gør det, som jeg gør her. Det allerførste, vi skal gøre, det er, at vi skal hente nogle nye udvidelser ind. Det gør vi hernede i venstre hjørne. Og man skal sørge for, at den her den er vinget af. Flere motorblokke, og vi skal også have vinget flere bevægelsesblokke af. Det betyder nemlig, at vi får nogle ekstra bokse, eller nogle ekstra blokke hernede i bunden. Det første, vi skal gøre i vores program, det er, at vi skal lige fortælle den, hvor de her motorer de sidder til, så jeg starter lige med at tilslutte min robot. Sådan, og vi kan se, at de sidder i C og D, og det gør de også her. Så jeg kan trække den bevægelsesblok ind, så er der styr på det. Så er det sådan, at når vi vil styre, hvor langt den skal køre, så skal vi holde øje med, hvor langt motoren er kørt. Så til det skal vi hernede og finde en af de her blokke her, der hedder sæt relativ position til 0. Det betyder altså, at hver gang vi genstarter programmet, så nulstiller den, hvor motor C står henne. Så skal vi bruge et par kontrolblokke. Vi skal blandt andet bruge gentage indtil og hvis så ellers. Det smarte ved den her gentage indtil, det er, at så længe den opfylder det, der sker herinde her, så bliver den ved med at gøre det her. Når den ikke gør det længere, så hopper den ud og kører videre hernede. Vi vil gerne have, at den bliver ved med at køre på linjen, indtil den har kørt en bestemt længde. Så til det skal vi bruge sådan en større end og mindre end blok her. Den sætter vi ind her. Og her skal vi altså sætte det tal ind, som svarer til den motor heroppe, altså det den begynder at tælle, når motoren kører. Og den ligger også hernede i flere motorblokke. Her. Så den her runde blok her, det er altså et tal, så når motoren begynder at køre, så tæller den her fremad. Og vi vil gerne have den til at følge ligningen i 1000 grader, for den tæller 1000 grader, så 1000 grader, det svarer cirka til 2,5 rotation. Der er jo 360 grader på et hjul. Så langt, så godt. Og den skal gentage indtil det her det er opfyldt. Og når den har gjort det, så vil vi faktisk gerne have, at den stopper. Så det finder vi lige her på bevægelse. Så når den har kørt de her 1000 grader, så stopper den. Indtil da, der vil vi have den til at bruge lyssensoren. Og lyssensoren, den er her. Den har vi sat i port A. Den trykker vi lige ind her. Og det er rigtig smart, at man lige går ind i den her og vælger, at den skal fortælle det reflekterede lys. Fordi 20%, det betyder altså, når det lys, der kommer ud af sensoren, når det rammer noget og bliver reflekteret tilbage, hvor meget bliver så reflekteret? Nu er det kun 18%, det vil sige, at vi står ind over noget, der er mørkt. Men hvis den kommer ud over noget, der er lyst, så vil den stige til tæt på 100. Den kommer tættere på 100 i hvert fald. Så den kan vi lige holde øje med, du kan se, at vi kan stadigvæk holde øje med den heroppe. Så vi vil gerne have, at hvis det reflekterede lys det er mindre end 50, så skal den køre til den ene side, og ellers skal den køre til den anden side. Så kommer den til at følge den linje, der er mellem det sorte og det hvide. Så der skal vi ned og bruge de her flere motorblokke hernede. Så man sætter lige den her ind her, og den her ind her. Det tal her, det siger noget om den ene motor, hvor hurtigt den kører, og det her siger noget om, hvordan den anden kører. Så hvis de kører lige hurtigt, så kører den lige frem. Men hvis de kører forskellige hastigheder, så vil de altså henholdsvis dreje til den ene side eller den anden side. Så nu prøver vi lige at sætte 40 og 60 ind, og 60 og 40. Det vil altså sige, så vil den køre lige meget til den ene side og til den anden side. Så hvis det heroppe det er opfyldt, at refleksionen er mindre end 50%, så kører den til den ene side, ellers kører den til den anden side. På den måde vil den altså komme til at slingre dernede af, men den vil følge linjen. Det skulle gerne virke. Hvis I oplever, at den ikke stopper efter de 1000 grader, så er det fordi, I har sat den til at tælle på den forkerte motor. Det er sådan, den ene motor den vil tælle op, og den anden vil tælle ned. Og vi ved her på vores robot her, der er det altså faktisk den anden motor, der tæller op. Så lad os lige prøve at se, hvordan det her det ser ud. Vi prøver at sætte den til at køre en gang. Her havde vi sat den på den forkerte side af stregen, så vi prøver lige igen. Sådan. Og den stopper efter de 1000 grader. Hvis vi nu hellere vil have, og vi kan lægge mærke til, at den følger jo den venstre side af linjen. Hvis vi nu hellere vil have haft den til at følge den højre side af linjen, så bytter vi simpelthen bare om på de to tal her.
Og de her tal her, de føler også rigtig sjove at lege med. Prøv at sætte dem til at køre hurtigere, prøv at sætte dem til at køre langsommere. Prøv at lave afstanden mellem de to tal her større eller mindre, og så prøv at se, hvad er det egentlig, der sker. Vi prøver lige at køre på højre side en gang. Sådan. Det kører super godt. Det var sådan set det. Håber, at I har en masse sjov med det. Hej.